Vi er på tur sammen med Hans Henrik Petersen fra ctfeurope.dk, der deltager i Optitil med viden om faste kørespor og autostyring af markmaskiner. Men faste kørespor, det er ikke bare en universal løsning, eller lige siger, den løser det hele. Men det er jo en metode til at sikre, at du får den jordstruktur, du gerne vil have i den største del af den jord, du har. I dag besøger han Peter Juel Eggersgaard, der i en årrække har praktiseret reduceret jordbearbejdning på ca. 500 hektar og har oplevet nogle af systemets fordele. Før i sit tid, der var vi altid det sidste, der kom ud i mark, en gang vi pløjet. Okay. Det kunne bare ikke tage. Okay. Men nu kan vi køre før nærmere. Okay. Og vi har hørt sådan fast med madtaskerne nu. Med kendskab til Peters landbrug skal Hans Henrik se, hvordan marktrafikken bedst kan samles i et system med faste kørespor. Så du har arbejdet hen mod direkte, så du har begrænset din havning de sidste år? Ja, vi startede med at have 3 gange, så gik vi ned 2 gange, sidste år i 1 gang. Det er altid udfordrende ligesom at være ude på kanten, hvor man begynder at stå direkte. Og det vil sige, det er der jo ikke ret mange, der har erfaringer med. Vi har lige fra JB 4 og så til 7, men hovedsageligt så til den svære side. Ja. Det er derfor, vi har smidt klog ud. Ja. Det er jo noget frygt. Efter at have praktiseret reduceret jordbearbejdning i over 10 år, investerede Peter sidste efterår i en engelsk Clayton-såmaskine. Vil du så alting med den nye Clayton? Det skal han tænke. Ja. Det har han nok gjort her i foråret. Ja. Ikke så. Ja. Men, okay. Og det er så først forår, vi havde i efteråret også. Men der var det så hunds vort, at vi fik ikke sol andet raps. Vi fik ikke sol en kern korn. Hvor stor er den? Den er 6 meter. Jamen sådan er 6 meter, det, den skal der, og så får vi op i 7. Den er, du har den største traktor, du har en 300 hk traktor til den. Ja. Har du ikke det? Ja, den har 300. Det er en sådan en TG 230. Okay. Ved hvad, der skal næsten ingenting til at trække den. Skal det ikke det? Nej. En af overvejelserne går på, om halmrester og snegle kan håndteres med Peters nuværende strile, eller om der skal investeres i en ny tallerkenhavre. Der hvor vi har overfladisk havning over bredden, så er det næsten sværest at så. Fordi, altså, du så altså kernerne i opblandet halm, hvor du vil have halmen ligger ovenpå. Ja. Og klæder den burde i høj grad kunne skære igen, om så man siger, og næsten have ren sort jord i striben. Ja. Og så lader det halmen ligge op. Forkert loven, ja. Men vi skal gøre noget ved de snegle der. Fordi det med at give et snegle 5 gange, som vi gjorde sidste år, det er jo til at betale sig. Nej. Og så gør de endda store skade her. Hende, der mangler bare meget tasker. Hvad har du? Det er 30 for os. Hende, du gør en 30 for os meget tasker? Ja. Nej, hvad er det? Ja, nej, hvad er det for en? Den er New Holland CR980. Jamen, nu tror jeg, at jeg forstår dit system. Jamen, nu er der noget, du gerne vil? Altså nu, jeg tænker selvfølgelig lidt på GPS. Er det et eller andet, du har tank? Der er tit, når man har købt sådan en GPS, så kommer vi i tanke om nogle nye ting. Og det var det, måske det. Jamen, jeg kunne godt tænke mig, at vi fik jo, jeg ved, om det kan lade sig gøre for gyldespor. Hvis nu de kunne blive bredest, så magetasker nok komme til at køre der. Ja. Og så magetasker kun køre det med i køresporen, og så en gang mere. Her i foråret, vi kunne se, ja. Da kornet det var ved at komme op, vi kunne se samtlige steder, hvor magetaskerne kørte. Ja. Og hvor finde dem lige så tydeligt. Ja. Jo, det var dog. Det er den største skade, vi har. Ja. Fordi den følger jo af gyldevognen, jamen den ødelægger, men det er da så samme sted hver år. Ja. Og det er bare blevet til markmænd, fordi det bliver sgu aldrig dyrt bare igen. Nej. Dem, der prøver at have lidt erfaring med at optimere det lidt, de prøver hele tiden at holde kornvognen i. Altså ude for at høste sprøjtesporet først, og så prøve at holde kornvognene der. Ja. Og der er nogen, der er helt med det, at de aldrig eller stort set aldrig kommer væk fra sprøjtesporene. Det kan jeg godt sige, hvis nogen har taget med kørespor, så kan han det vende rundt, og så kan han tanke af. Og det kan man nok gå i den anden side. Ja, det er sgu ikke nok. Den har jeg lige tænkt på. Det er nemt for dig, du kunne gøre i dag, det var jo, eller fremover, det var jo okay, 8-24. Og så akkulterer mig, at jeg skal ikke tage fuldt score. Ja, det kunne man bare gøre. Det er jeg prøver at skitere lidt de her idéer ned, om det lige bliver 24 eller 27. Nej, men du kan finde en god idé.